Det vi før kaldt 2500 kilo modificeret. Nu er det sådan, der er stadigvæk en rund vægtgrænse på de 2500 kilo. Men afhængig af hvilke motor, slags og typer, så må nogen må hænge lidt ekstra vægt på. 100 eller 200 kilo. Derfor kalder vi det bare light modified. Efter lige lidt besvær med at komme ud af starthullet, så skal jeg da hilse at sige, at der kom fart på. Og Mads, han måtte holde lidt tilbage på gas for lige at få rettet lidt ind igen.